lille Andreas Thom. Og så lavt. Hopper på en forholdsvis ujævn bane, ser det ud til folkens opspring på banen. Fortæller lidt om, at den er en smule ujævn. Så den mislykkede aflevering fra Laudrup. Nummer 6, Andreas Krause. Godt arbejde, det er den lille Per Frimand. Han fører dørene. Nummer 2, Ronald Kreer. Og der er 6. Det vi ved om østtyskerne, Tomme, det er jo, at de virker ikke særlig opfindsomme. Ja, jeg mener, der er stor forskel på det russiske hold, vi så i Schweiz, og så det østtyske. Og de kører mere efter den samme skabelon hele tiden, det gør østtyskerne, så derfor kan vi jo ikke direkte tage en sammenligning. Lærby. Henrik Andersen bag ved ham. Kommer der. Nå, det er også en fræk dribling, vi har belaget der. Mathias Stöschner. I hård. Angrebsiv i venstre bak. Spiller med nummer 5. Allan Simonsen med nummer 9 for første gang i aktion. Kraus. I sin sædvanlige dirigerende rolle. Pedersens landskamp nummer 70. Med meget stor sandsynlighed for, at han passerer Per Rundtveds landskamprekord i denne sæson. Den er på 75 landskampe. Et nyt langt indkast, formentlig fra Steffen Kraus. Så Busk igen godt i luften. Berggren. Dejlig timling, Allan Simonsen. Det er sådan noget, han kan. Og en god stikling til Laudrup. Og så et træk til. Og så kommer afslutningen. Ja, det er et perlemål. Et vidunderligt mål. Det mindede om den chance, Laudrup fik på Wembley, da vi slog England med 1-0. Fik en chance i de allerførste minutter. Også på en god stikning fra Allan Simonsen. Og denne gang er han blevet meget mere rutineret. En perfekt afslutning. 1-0 til Danmark efter bare godt 6 minutter spil. Andreas Thom. Vi går med. Og så kommer skuddet. Ja, det er fint. Gensyn med det gode gamle Ajax-samarbejde. Andersen Lerby, som forstår hinanden. Han ved, at Lerby overlapper der. Hele tiden ser det ud, som om hver mand hos danskerne kender deres opgave. Har de ikke rigtig nogen om opgave, så finder de en, som regel den rigtige. Er det Frimand? Der er det ikke længere. Andersen. Og så kommer skuddet. Ja, ja. Der er god skroning i skuddet for Elkær. Den slutter Lerby. Og igen for højt til Elkær. Laudrup! Jeg vil nok sige, at det er synd for Elkær. Der har været tre
gode stikninger ind til ham, som han lige nøjagtigt ikke har kunnet op til i løbet af denne her leg. Ja, der findes ikke noget, der er mere irriterende for en angriber, for man ved, hvis man kan nå op, så kan man hætte den ind. Nordekraus. Hjælper i venstre side. Armen sådan helt ude. Men offside. Tommy, hvis vi her på falderibet til pausen skulle vurdere specielt nogle af de nye spillere på holdet, Frimand, Anders, Henrik Andersen. De har gjort det fortræffeligt. En spiller, som Frimand har overrasket mig kolossalt, og Henrik passer jo lige nøjagtigt ind i Mortens snor dernede bagi. Det er en nydelse at se. Det er meget sandsynligt, at vi netop disse to spillere har fået et lille kig ind i dansk fodbolds fremtid. For der skal jo komme et generationsskifte på et tidspunkt, når Søren Busk med sine 32 år, Morten Olsen med sine 35 år, og Allan Simonsen med sine 32 år, begynder at tænke på at trække sig tilbage. Og det indkast når vi ikke at få. Første halvleg er forbi. En god, en underholdende, velspillet dansk første halvleg med en føring på et mål, 1-0, og det er for lidt. Allan Simonsens 50-20. Jubilæumskamp blev kun halvt, sådan som det var ventet. Jeg har de hans afløser, den eneste danske udskiftning forløbig. Nummer 13, John Lauritsen, der spiller for Espanyol i Barcelona, kommer ind her og spiller sin 20. landskamp, som afløser altså for Allan Simonsen. Men vi skal nok vente flere udskiftninger i løbet af anden halvleg. Østtyskerne ved jeg har foretaget to udskiftninger. En er kommet nummer 12, Sötze, og nummer 13, Liebers. Sötze, en midterforsvarer. Liebers i stedet for Stüttner. På midtbanen. Til at den nye mand her, nummer 12, Tøtje, har afløst nummer 4, Rode, i midterforsvaret. Hvem er det? Ja, der kommer en advarsel, tror jeg, her til Rainer Ernst. Det er dejligt at se den optimisme, der præger en så ung spiller som Per Frimann, der er 22 år. Prøv at se, rykker frækt ind imellem to østtyskere. Og en advarsel til Rainer Ernst her efter 9 minutter i anden halvleg. Så er Lerby klar til at sparke frisparket. Andersen går godt med i venstre siden. Jerby og Elkær. Ja. Og så se Elkær rykker ind der. Nummer 8, Frank Andersen, der bliver taget ud til fordel for Jesper Olsen. Han fik jo også et klap over låret her mod slutningen af første halvleg, var på massagebænken i pausen, og nu kommer Jesper Olsen ind, spiller sin 22. landskamp, og samtidig går Lars Høgh ned og afløser Ole Kvist.
Det har de, Lars Høgh. Kommer ind og spiller sin tredje landskamp. De to foregående har begge været på det olympiske hold. Det er første gang, han optræder i, skal vi sige, den store sammenhæng. Men her måske 2-0, det var Berggrenen. Der fik hættet. Og det hjørnespark er meget, meget interessant at se på. Kolossal skruning, der ligger i det. Først væk fra forsvaret, så skruer bolden indad til Berggren. Som om han var offside. Jesper Olsen. Laudrup og Alkær inde på midten igen. Det er by venstre siden. Det er Laudrup. Ah, hvor er det flot. Hvor er det et fuldstændig perfekt hovedstød. Ikke den store kraft, men placeret helt ude ved stolpen. Dejlig aflevering fra Lerby. Flot, flot udnyttet af Michael Laudrup. Hans andet mål, og Danmark foran med 2-0. Det er afleveringen fra Lerby. Og prøv så at se, hvordan Laudrup snitter den uden for målmands rækkevidde. De spiller jo med en fantastisk autoritet. Følger. Lauritsen, vi ved, han kan skyde her udefra. Ja, dejligt skud, John Lauritsen. Og flot, flot, flot mål. Kan vi huske, da han kom ind mod Jugoslavien i slutrunden og scorede et pragtmål. Her kom der et til John Lauritsens tredje landskampmål. Lige så flot som de to øvrige. Et herligt skud. Prøv at se her. Østtyskerne er blevet skrubforvirret på det tidspunkt af danske driblinger. Og skal vi retfærdigvis sige, at den rammer en østtysk. Den snitter lige en østtysk forsvarer. Men jeg tror ikke, målmanden ville have fået den alligevel. 3-0 til Danmark. Efter 34 minutter spil. Ja, vi kan jo så sige, at netop i den medvind skal man tage de chancer derude fra, så det ikke ender i for meget trilleri. Det var det lige ved en overgang. Så det var dejligt at se John fyre kanonen af. Vi ved jo, han kan. Og med mit kendskab til det danske hold, så er vores første sejr nogensinde mod det der på vej til Pjontechs 32. landskampsejr er og bør være i hus med denne føring bare 10 minutter før tid. Nonchalant lille bevægelse. Og Elkær
bum. Berggren. Og Elkær. Og Lerby. Her er det en gang til, Lauritsen. Nå, skal nok vente lidt. Fuldstændig uimponeret, lille Per Frimann, gået til opgaven i dag. Der er lavet mange dejlige ting. Har fungeret godt i kollektivet. Det er lige så vigtigt. Lauritsen. Her rykker ind i et hul der, som østtyskerne ikke aner, er der. Og nu scorer han. Nå, okay, det gør han ikke, men det går til gengæld. Er det Claus Berggren, der er fremme? Claus Berggren fremme. Og scorer sit tredje landskampmål. Jeg kunne have ondt, Elkær, det. Der er han rykket i et hul, som østtyskerne ikke aner. Og Morten Olsen har set ham gøre det. Og det er, når han ikke helt frem, så han ville have løftet den over målmanden. Okay, Berggren. 4-0. Og samtidig får vi en dansk udskiftning. Her står Ejner Rabeck klar, og det er Søren Busk. Til generation kan komme til at fungere. Inde i midterforsvaret. Det er klart, og det er nu, vi skal prøve at se det. Busk har i øvrigt spillet formidabel og været stærk, især i hovedspillet. Dejlig markeringsspiller, vi har i ham. Og nu har Sepp Piontek jo råd til at eksperimentere. 4-0. Nu er 8 minutter igen. Og så kommer den tyske reducering, scoret af nummer 12, Tetsche, der var gået med frem. Uwe Tetsche. Bare et minut, går der vel, efter den danske. Forsvaret ikke helt opmærksom her, og Lars Høgh chanceløs. Snæver kombination. Morten Olsen fanger ikke Tøtje. Stikning af Jesper Olsen.
på Lerby. Og han skal score i på dette frispark. Der kommer Lerby med venstrebenet. Fantastisk reaktion af René Müller i østtyske mål. Bolden rammer igen en forsvarer, og alligevel får han reageret. Ja, han kan faktisk ikke bebrejdes nogle af de fire mål, Danmark har scoret, René Müller. Og her kommer måske det femte, Laudrup. Ikke har set meget til i anden halvleg, han har været godt markeret af danskerne. Lerby. Jesper rykker fri i højre side. Den vanskelighed, det er Ejner Rarbæk. Jesper Olsen. Elkær. Her endnu en gang, som vi kender ham, disse knivskarpe driblinger. 2 minutter mangler der denne første landskamp på hjemmebane i denne sæson, og hvis vi skal komme med en konklusion, Tommy? Jeg synes, vores hold har virkelig spillet besnærende. De gange østtyskerne har været farlige, har det stort set været os selv, der har givet den bold i, skal vi sige, lidt sløsede angrebssituationer, og det må være til at rette. Ellers har det været en stor, stor indsats, en magtfuld fodboldaften i Idrætsparken. Flot spil af danskerne i første halvleg, men kun ét mål. Og så pludselig fungerer det i anden halvleg. Ja, det ser man jo tit i kampe. Hvis der går hul på byen, så kan der komme nogle stykker sådan lige oven i hinanden. Hvor han ikke skal have scoret, så er det rart, at der er andre, der gør det. Men tættere kan han ikke komme på. Der kommer skuddet på stolpen. Og så er Elkær igen. Der var bag.